Jeg står her med den symaskine, som mange, der syr quilt og patchwork, drømmer om at få. Pfaffs Expression 710. Udover den flotte lille farve, den har på fronten, har den en masse rigtig gode finesser. Og det, der gør den så velegnet til quilt og patchwork, er blandt andet den store afstand fra nålen og hen til maskinen på hele 25 cm. Desuden så har den Pfaffs indbyggede overtransportør, som gør, at den kan trække stoffet frem jævnt. Så har den nogle rigtig fine faciliteter. Den har for eksempel elektrisk trykfod op og ned. Skal man hæve trykfoden, trykker man på knappen, og skal den ned igen, trykker man på knappen igen. Og så er det også sådan, at hvis man starter med at sy med trykfoden hævet, så sænker den selv trykfoden automatisk, inden den starter med at sy. Den har nålestop op og ned, og der er det sådan, at når man vælger, at den skal stoppe med nålen nede, så hæver den automatisk trykfoden over stoffet, så man frit kan dreje det. Ikke nok med det, den har en sensor, som kan måle, hvor tykt stoffet er, så jo tykkere stof du under, jo højere vil den hæve trykfoden. Så har den automatisk trådspænding. Den kan ikke regne ud, hvad for en tråd du har på, men den indstiller automatisk den trådspænding, som passer til den søm, du har valgt. Og når vi snakker om sømme, så er der ikke mindre end 245 forskellige sømme at vælge imellem. Det er blandt et stort antal knaphuller, som kan blive helt op til 9 mm i bredden. Det er der ikke ret mange andre symaskiner, der kan præsentere. Knaphullerne syes ud fra knappens størrelse, som du taster direkte ind på skærmen. Du får mulighed for at sy navne med flere forskellige skrifttyper, og den har ikke mindre end 10 forskellige hukommelser, du kan gemme navnene i. Derudover så har den 10 hukommelser til det, der hedder personlige sømme. Altså hvis du har en bestemt søm, du tit bruger med en bestemt indstilling, så kan du gemme den som en personlig søm. Alle sømmene er vist heroppe på fronten, men derudover så har den et avanceret system på skærmen, hvor du kan se hele sømmeoversigten. Den er inddelt i kategorier, så der er fuld styr på alle de mange sømme. Symaskinen har et helt fantastisk lys, som man måske kan se på billedet her, hvilket alle godt kan bruge, når man syr.